Vi skal i dag komme ind på nogle af de farvetryk, som vi bruger i vores køkken. En af farvetrykkene, som vi vil møde, er ordet at blancere. At blancere gør man ved at dyppe sit emne i kogende vand og komme det i isvand umiddelbart efter. Man blancerer af flere grunde. Hvis man f.eks. blancerer kål, så er det for at fjerne bitterstofferne. Blancerer man grønne grøntsager, er det for at bevare farve og vitaminer. Og hvis man f.eks. blancerer en tomat, så er det for at kunne fjerne skindet. Når vi har blanceret vores tomat og har fjernet skindet, vi fjerner kernerne, så har vi kun tomatkødet tilbage. Det kalder vi concassé. Concassé er en udskæring, man bruger til salater eller supper eller saucer. En anden udskæring er en brunoise. Brunoise er små tern af gulerødder, kartofler, hvad man nu skærer, og det er bare små ensartede tern, og de kan bruges ligesom concasséen til garniturer, til supper eller til saucer. En anden måde at skære sin gulerødder, eller for eksempel sin gulerødder på, er julienne. Julienne betyder, at man skræller sin gulerod, skærer den på langs, og så skærer den i ensartede strimler, som ikke må være ret meget længere end en spiseske. Denne udskæring kan også bruges til supper og saucer. At turnere er en anden måde at skære sin gulerod på. At turnere noget betyder, at man skærer den i form. Der står i bogen, at den skæres olivenagtig form, eller amerikansk fodbold. Det er egentlig, at man skærer den i ensartede stykker, så gæsterne kan se, at man rent faktisk kan sit håndværk. Fines herbes. Fines herbes er egentlig bare den franske betegnelse for en buket af krydderurter. I det her tilfælde oregano og rosmarin. Den bruges også til supper eller saucer og fonger, simpelthen for at give smag til retten. Flambering. At flambere noget betyder, at man overhælder med alkohol og sætter ild til det. Det kan være pandekager, det kan være frugter. I det her tilfælde er det en bøf. Så starter man bøffen af, lige før den er færdig. Tilsætter man en lille smule cognac eller whisky, eller hvad man ønsker at flambere i. Sætter ild til den, og så får man den gode smag fra alkoholen, men uden at have alkohol med. Legering. Legering betyder, at man legerer noget, vil sige, at man let jævner. Man kan legere for eksempel en bearnaise, en sauce bearnaise, ved at man legerer æggeblommerne og den klarede smør. Det gør man for at få en cremet sauce. Man kalder det også en ægte sauce. Men man kan også legere sine supper, når de er færdige, ved simpelthen at piske æggeblommer og fløde ned i den lige inden servering. Menuer. At menuerstege noget betyder, at man vender sit emne, i det her tilfælde rødspætte i mel, og man steger det på panden i smør. Det gør man for at beskytte fisken. At maskere. At maskere noget betyder, at man overdækker noget med en sauce. Det gør man både, hvis man har en fiskeret som her, at man hælder en hollandaise henover, eller en æg florentine her, hvor man simpelthen har dækket retten med en sauce, og man gratinerer den i sine elementer. Det gør man her, både for at det skal se godt ud, men i æg florentine også for at beskytte æggene, så de ikke får for meget varme. Nappere. Nappere er ligesom at maskere, at man overhælder sit emne med noget sovs. Det der er med at nappere, det er, her må sovsen bare ikke ramme tallerkenen. Jeg kan godt se her, der har vi ramt tallerkenen en lille smule, men det er en slags nappering, det kan man egentlig godt se. Det var alt for i dag, så jeg glæder mig til at arbejde med jer.